Det skal være, det er mig, der står herude og banker på. Nå! Fordi jeg er meget til swing. Jeg swinger meget i min fritid. Primært med ældre mænd, Peter. Du mener simpelthen swing? Jeg mener swing. Vi tager en swing-udgave. Okay. Og den kommer. Jamen, er det en kontaktannonce, eller er det et sangprogram? Ja. Ja. Det går næsten altid galt, når vi er i byen sammen. Det går næsten altid hjem hver for sig. Vi bliver en smule fulde, og så sår vi hinanden. Og sidst der gik det ud over dig. For det er mig, der står herude og banker på. Banker på! Og beder dig om at prøve at forstå. Jeg kyssede hende kun på hendes kind. Hendes kind! Og sig, at det er okay. Tag den, Thomas Helmig. Det er sådan, den er skrevet. Det er sådan, den skal synges.